det må være medfødt. En medfødt passion for bordfodbold. Det startede på kroen Den Liderlige Handkat i Randersække. Og der spillede jeg jo siden jeg var 2. Og jeg slog alle. Jeg har aldrig tabt. Og jeg vinder også altid 10-0. Så det er jo hårdt med alle de pokaler og guldmedaljer og penge og sponsorer, jeg får. Fordi jeg kan jo ikke holde damerne væk. Jeg bliver nødt til at hegne mit hjem inde. Det er faktisk lidt forfærdeligt. Når man er professionel bordfodboldspiller, så er der ikke tid til tand og fjas. Det er sportsmanship på højeste niveau. Det er træning, og det er træning, og det er træning, og det er træning. Og der er bare ingen pauser. Altså jeg træner jo 12 timer om dagen, og så sover jeg de næste 12, fordi det er godt. Det kræver sin mand. Mange unge spillere kommer op til mig og spørger, hvad er din hemmelighed? Og kaffe. Karat. Det er min hemmelighed nummer